Med udstillingen Farvens Sjæl, dronning Margrethe den Andens kunst, kan Arken i Ishøj se frem til en publikumssucces. Et hvert museum, der tidligere har udstillet værkerne, har nemlig alene med dronningens kunstudstilling kunne sikre sig det årlige besøgstal. I denne temaudsendelse har vi bedt Arkens direktør om at introducere et par af dronningens værker, og i et eksklusivt interview taler vi med kunstneren, Hendes Majestæt dronning Margrethe den Anden. Udstillingen med dronningens kunst falder samtidig med Hendes Majestæts 40-års regeringsjubilæum, men for Arken har forberedelserne været længe undervejs. Så da værkerne endelig ankom til Arken, var begejstringen svær at skjule. Det er klart, at det er morsomt for os, at vi kan præsentere dronningens kunst virkelig udfoldet. Der har selvfølgelig været udstillinger med dronningens kunst tidligere i Odense og i Viborg, men her er det jo, vi er jo et stort museum. Vi har meget plads, og derfor kan vi virkelig udfolde, hvad det er for en kunstner, som vi har som dronning. Og det er klart, det er jo voldsomt interessant for os. Den ene dag, så har vi Andy Warhol, og den næste dag, så har vi dronning Margrethe den anden af Danmark. Og selvom man er dronning, så kan man godt gå hen og blive helt ydmyg ved tanken om at have sine værker hængende i Arkens udstillingshaller. Jeg blev helt benovet, da jeg blev spurgt fra Arken, om jeg ville udstille her. Det havde jeg slet ikke forestillet mig. Så det er noget, jeg har glædet mig meget til og ser frem til. Og man er også, ja, som sagt, man er lidt benovet over at komme på et sted her som dette. Men ja, det er et fantastisk sted at udstille. Med 135 værker er udstillingen på Arken den hidtil største med dronningens kunst. Blandt andet kan Arken præsentere en række helt nye værker, som aldrig før har været vist for offentligheden. Selv kalder Hendes Majestæt motiverne for knokler, et gammelt ord for knogler. Og værket med titlen Stort Skrog har så stærkt et udtryk, at Arken har valgt at bruge motivet på udstillingskataloget. Altså, vi har valgt det her motiv også på vores plakater, på forsiden af katalog osv., fordi det kommunikerer så voldsomt. Fordi det er så anderledes. Det er et udtryk, som man næsten kun kan forvente fra en rigtig kunstner. Og det viser dronningen jo så også, at hun er i og med det dronningen, der har med det her. Det er en ny erkendelse, det er et nyt udtryk, som jo også passer meget godt til den måde, vi selv forstår os på, at vi her på Arken gerne vil præsentere noget nyt. Dronningen er jo oprindeligt uddannet arkeolog og har kendskab til knogler, eller knokler, som det hed i gamle dage, når man gravede dem op af jorden, og så skulle man som arkeolog jo også kunne identificere de der knogler, for at man ikke tager noget forkert ind. Og den der erindring om de der knokler har dronningen så omsat på de her lærreder, som i virkeligheden er lærreder, som er et slags tomt rum i det gule rum. Og i det rum er der så anbragt en stor sådan fantasiknokkelform. Og det er næsten som om, at den der knokkelform, den sådan svæver ud i universet. Og hernede, der kan vi godt se, der er noget ubehageligt. Der er ligesom et stort gab her, som om der er nogle tænder her. Og så er der selvfølgelig nogle blødere og mere organiske former. Og det hele, det får jo sådan altså en, hvad vi kalder, barok-karakter. I barokken i 1600-tallet, der brugte man meget knogler som vanitas-billeder. Altså forgængelighedssymboler. Memento mori, husk du er dødelig, som slaven jo sagde til sejrherren på stridsvognen i det gamle Rom, når han kørte igennem det triumftog, så for han ikke skulle blive alt for overmodet. Så stod der en slave bagved, og så sagde det til sejrherren, husk du er dødelig. Og der kommer den der dimension ind, at husk du dødelig betyder også, husk at leve. Som udgangspunkt, så betragter dronningen jo verden som skabt. Og det vil sige, at vi er godt nok fnuk i et uendeligt univers. Men vi er ikke fortabte fnuk, for der er et håb i og med, at der er en formende kraft bag, ifølge dronningen. Knokkelmotiverne er ikke de eneste motiver, hvor dronningen henter inspiration fra naturen. Faktisk er naturen et gennemgående tema, fra de store landskaber til enkelte elementer som sten, skrog og knogler. Vi spurgte Hendes Majestæt, hvorfor naturen er så dragende.
Det har egentlig været inspirationskilde lige siden jeg var barn, når jeg skulle male og tegne. Jeg holder med af at betragte naturen og komme ud i den også, når jeg har tid til det. Og det er naturen for mig, det er linjespillet i bakkerne i Danmark. Det er lyset over havet, det er skyer, det er regn, det er solskin. Det er også måden, lyset kan falde på bygninger, eller på en genstand, eller på en stor sten. Naturen kan være meget yndig, men kan også være meget barsk. Og jeg kan godt lide, ligesom af mine billeder, at fortælle, at naturen det er ikke bare, den er ikke bare sød og rar. Den er meget, meget stærkere end os. Den kan overvælde os og knuse os totalt. Og der ligger noget meget tillokkende i det lidt farlige i naturen for mig også. Selvom jeg er lidt af en hare. Så. Men alligevel, dette lokkende, dette store i naturen, som er det, jeg blandt andet gerne har ville få frem med i de billeder, som er blå og grønne, og om handler om store, mærkelige, tænkte bjerge, tænkte landskaber, hvor man skal kunne gå ind i og måske blive væk i. Arken har valgt at give udstillingen titlen Farvens Sjæl, dronning Margrethe den andens kunst. Ligegyldigt om det er en stue, dronningen indretter, noget tøj, hun skal have på, eller et billede, hun maler, så er det farverne, det kommer an på. For mig er farver fantastisk væsentlige. Både kraftige farver og mere tilbageholdte farver, både mørke og lyse. For mig er farverne utrolig væsentligt. Og jeg kan lide at sætte farver sammen, både når det skal være æstetisk, og når det skal være lidt vildt, som måske er tilfældet med knoklerne. På knoklemotiverne ligger den gule farve som en bund på malerierne. Så skal vi tillægge den gule farve en særlig symbolsk betydning. Jeg tror egentlig ikke, at jeg lægger så meget symbolik i farverne. For mig er farver altså det, de er. Altså, det er en gul farve, og den, når jeg maler, så maler jeg med de farver, jeg ikke kan lade være med at bruge på det tidspunkt, hvor jeg maler. Jeg var ved at male forskellige ting. Jeg malede nogle store sten, som endte med at få en gullig baggrund, og så nogle tænkte sten. Og så på et tidspunkt, så begyndte de at udvikle sig til lige sådan nogle knokler, som jeg kalder dem. Og så malede jeg videre, og så fandt jeg sådan den der underlige form, som jeg synes var spændende at udforske. Altså den er ikke fundet nogen steder, den er inde i mit eget kringlede hoved. Og da jeg havde bare i gang med at male på den, så kunne jeg se, at hvad skulle den have for en bund, bare for en baggrund. Og så meldte den gule farve sig, og det har lidt at gøre med. Altså visse farver spiller godt op til hinanden, og så kom den altså til at hedde Stort Skrog. Ligesom Ishøjs befolkning har dronningen haft mange møder med forskellige nationaliteter og kulturer. Og ifølge hendes majestæt ville hun slet ikke kunne male gullige sten, hvis det ikke var fordi hun på de mange rejser havde set sten under helt andre himmelstrøg. Her har vi jo et fantastisk billede af en særdeles monumental form, som også opstår ud af, at dronningen jo bevæger sig i mange kulturer, interesserer sig for kolossalt mange kulturer, og lader det ligesom flyde sammen i en tolkning af en form, som både giver et rum her, hvor vi er, og så igennem og ud i det store rum, i virkeligheden det store multikulturelle rum, kunne man næsten tale om. Og det betyder i virkeligheden også, at der bliver inviteret indenfor af alle mennesker, som kan observere og som interesserer sig for kunst. De kan også komme og kigge på et billede som det her og overveje livet. Den kongelige familie har medlemmer fra både nære og fjerne kulturer. Vi spurgte majestæten, om kunsten kan bringe os tættere på hinanden. Jeg er ingen kunstformidler. Jeg ved ikke, hvordan man fortæller andre mennesker, hvordan de skal se andet, end at lukke øjnene op og slå ørerne ud. Og se, hvad der er at se på. Men det er klart, at jo mere man har set af en slags kunst, jo mere begynder den at fortælle en om meget. Jo mere enten i første omgang vil noget, som kommer fra et andet del af verden end ens egen, bare se mærkeligt ud. Og det kan være lige mærkeligt alt sammen. Og så på et tidspunkt, så vil man, jo mere man har set, vil man begynde at opdage, at der er mange nuancer i det mærkelige. Og så begynder noget af det mærkelige pludselig at blive genkendeligt, og man siger, nå jamen, det er jo selvfølgelig derfra, eller det er selvfølgelig sådan noget. Og så er det pludselig tilgængeligt, men man skal altså bruge øjnene. Den eneste måde at få noget ud af kunst på.
Udover malerier rummer udstillingen også en stor samling af dronningens dekupager. Dekupagerne er i virkeligheden papirklip. Det er elementer, som dronningen klipper ud fra alle mulige fra magasiner eller auktionskataloger, eller hvad der nu måtte være, der har interessante billeder og som appellerer. Og så bliver de klippet ud, og de bliver sat sammen på en ny måde. Og allerede på det led opstår der noget eventyrligt. Dronningen arbejder meget med perspektivet i de her dekupager. Perspektivet bliver næsten surrealistisk. Det bliver et andet rum, end det rum, vi er vant til at gå i. Og så kan der også blive tilført selvfølgelig nogle historiske elementer, eller altså historieelementer, som altså eventyret om snedronningen, som vi ser her. Men det er ikke en ligefrem fortælling, som vi ser i sådan nogle dekupager. Det er mere en helhedsfortælling. En helhedsopfattelse af, hvad der ligger i det eventyr. Og det bliver udfoldet i de her papirklip, eller dekupager, som det hedder. Her har vi jo altså en dekupage, som tager udgangspunkt i snedronningen. Og man kan tydeligt se, at det er en smuk kvinde, som dronningen har klippet ud. Og så har dronningen så fra andre, for eksempel auktionskataloger, hvor man sælger smykker, klippet en lang række brillanter ud, som hun så har sat sammen, og som hun har dekoreret personen med. Og det betyder sådan noget som is og sne og brillanter, diamanter, det altså ultra stenhårde, som brillanten er. Det evige materiale symboliserer måske i virkeligheden isen, som er et forgængeligt materiale. Og det er alle de der tanker, man kan begynde at arbejde med. Vi skal jo huske på, at alt kunst er symbolsk. Al kunst handler om de grundlæggende eksistentielle vilkår for menneskene. Kunsten tolker eller kritiserer eller definerer, hvad det vil sige at være menneske. Spørgsmål som, hvor kommer vi fra, hvor går vi hen, hvad skal vi her, hvad er meningen med, at vi overhovedet er her, det kommer til udtryk i kunsten på en symbolsk måde, som vi som betragter skal prøve at læse ud af værket. På den måde så er det også vigtigt, at vi selv er aktive. Og det er jo det, vi så faktisk gerne vil her på Arken. Det er, at folk skal komme og spejle sig selv i kunstværkerne. Spørge sig selv, hvad foregår der på værket, og hvad har jeg oplevet? Hvordan kan jeg bruge værket til at blive klogere på mig selv og det liv, jeg lever sammen med andre? Dronningen er meget populær, og de fleste er nysgerrige efter at vide mere om majestæten. Så hvad kan man læse ud af de motiver, dronningen skaber i sin papirklip? Det er klart, at dronningen har mange referencer til kunsthistorien. Går man på jagt, kigger man nærmere ind, så vil man finde dels kendte skulpturer fra omkring 1900. Der er også skulpturer fra antikken. Der er billeder af Bertel Thorvaldsen, den store danske billedhugger. Og der er billeder fra interiører af biblioteker. Og på den måde så kan man jo få noget at vide om den viden, som dronningen har, og den tolkning af tilværelsen, som dronningen giver udtryk for igennem sine valg af motiver. Skal man vurdere ud fra interessen til ferniseringen, så er udstillingen for alvor skudt godt i gang. Her deltog hendes majestæt sammen med prinsgemalen. Fremmødet var så enormt, at folk, som ikke kunne finde plads i Arkens midtskib, måtte tage plads i det store auditorium. Her kunne de følge med på en stor skærm, da dronningen trådte op på talerstolen og gav udtryk for sin store glæde over udstillingen. Jeg har været glad for at få lov til at vise mine billeder her, og jeg er rørt over, at så mange mennesker allerede nu gerne vil se dem. For nogle mennesker er kunstverdenen alt for højpandet. Men hvis dronningen, der jo selv engang var novice på området, fik muligheden for at ændre på folks opfattelse, hvad er så et godt råd? Jamen, man kan jo ikke tvinge folk til at gå ind og se på ting, vel? Man kan måske håbe på, at man kan lokke dem til at være nysgerrig nok til at se. Og man skal altså have set en del før det hjælper, at man ser. Man kan ikke bare gå ind. Men på den anden side, så ved vi alle sammen, at vi har måske de fleste af os har sikkert pludselig stået over for noget, hvor man sagde, det her,
hvor er det smukt, eller hvor er det fragtfuldt, eller det her siger man en helt bunke. Og så siger man måske næste gang, hov, det, men det er jo kunsten, det kan jeg jo godt lide. Jeg husker selv, da jeg var ganske ung, jeg var sådan set interesseret i kunst i allerhøjeste grad, og også i arkitektur, men det var da jeg var på universitetet i Aarhus, og jeg kom også en dag gående ned forbi nogle af de bygninger der, som var moderne bygninger i gule mursten. Og pludselig slog det mig, at det jeg stod og så på var meget, meget smukt og meget fin arkitektur. Og det var sådan der, hvor jeg sagde, jamen hov, nu har du selv set, at hvad god arkitektur er. Der er ikke nogen, der har fortalt dig det. Og den slags aha-oplevelser vil jeg egentlig håbe, at folk får, men det får man jo ikke, hvis man ikke prøver på at se på det. I hvert fald er dekupagerne en af de lettere tilgængelige kunstarter, hvis man er frisk på at give kunsten en chance. Det er jo en folkelig udtryksform. Vi kan jo sådan set alle sammen gå i gang med at prøve at lave de her dekupager, og med lidt træning og lidt tålmodighed, så synes jeg i virkeligheden også, at man kan komme et godt stykke, sådan rent kvalitetsmæssigt. Og man kan tegne et billede, så at sige, af sig selv igennem de valg, som man gør, når man klipper ud og når man sætter sammen. Og hvis man vælger at besøge udstillingen med Dronningens Kunst, så skal man i hvert fald ikke holde sig tilbage fra at sige sin ærlige mening. Ja, det har jeg. Altså, så forfængelig, at jeg lader være med at læse kritikken. Det er jeg altså ikke.